Dagen, da Cristiano Ronaldo scorede et hat-trick i en historisk comeback og overraskede hele verden, var imponerende. Denne utrolige kampen fandt sted 12. april 2016 i en kvartfinale i Champions League mellem Real Madrid og Wolfsburg. På den tiden havde Real tabt 2-0 i første kamp, så de trængte at vinde denne kampen med 3 måls margin for at kvalificere sig til semifinalen. Det virkede næsten umuligt, men ikke når man har en spiller som Cristiano Ronaldo på banen. Dommeren blåste i gang kampen, som startede intens. Real Madrid var først ude med at angribe efter 3 minutters spil, med Benzema som modtog ballen på højre kant, driblede forbi en forsvarer og forsøgte et indlæg, men ballen blev blokket af en modstanderforsvarer. I fortsættelsen af spillet fik Marcelo tak i ballen og spilte den tilbage til Benzema, som forsøgte at afslutte, men igen blev skuddet blokeret. Nå var det Cristiano Ronaldos tur til at 3 ind i spillet. Rundt 5 minutter ind modtog den portugisiske stjerne ballen i angreb og forsøgte at trænge ind i området, men Wolfsburgs forsvar var på vagt og stoppede fremrykningen. Ronaldo bestemte sig derfor for at lægge ind fra modsat side til Toni Kroos, som også blev presset, og ballen gik ud. På det påfølgende hjørnesparket hoppede Sergio Ramos op og hættede, ballen traf tværliggeren og gik ud over linjen. Kort tid efter angreb Real Madrid igen med Modric, som gjorde et indøvet spil på venstre side og forsøgte at lægge ind til Cristiano Ronaldo, som var i midten, men en forsvarer fra Wolfsburg dukkede op og afskar pasningen. Starten af spillet blev fuldstændig domineret af Real Madrid. Det så ud som om et mål kunne komme når som helst, og det var netop det, som skete, da klokken nærmede sig 15 minutter, og Carvajal afskar en modstanderpasning på midtbanen. Han løb med al sin hastighed, og da han nærmede sig området, slog han et indlæg til Cristiano Ronaldo, som var godt placeret og ikke lod chancen gå fra C og satte ballen i nettet. Det målet fra CR7 ret efter 15 minutters spil gav mye energi til Real Madrids supportere, som trængte at fortsætte at tro på Cristiano Ronaldo for at score flere mål og sikre avancement i turneringen. Hej fodboldsupporter, før du fortsætter at se videoen, husk at abonnere på kanalen. Mindre end et minut senere prøvede Real Madrid på nyt med Carvajal, som igen modtog ballen på venstre hjørne og slog et indlæg til Ronaldo for at hætte. Men før ballen nåede den portugisiske stjerne, blev pasningen afskåret af forsvareren, og ballen gik ud. Men Cristiano Ronaldo var fast bestemt på at score flere mål i den kampen, og etterpå 16 minutter ind i kampen under et hjørnespark hoppede den portugisiske stjerne højt for at hætte ballen ind til sit andre mål i kampen. I det øjeblikket eksploderede stadion i glæde over det Ronaldo netop havde gjort. Med mindre end 17 minutter af spillet havde han allerede scoret 2 mål i en afgørende Champions League-kamp. Cristiano Ronaldo viste nok en gang til verden, hvorfor han anses som den bedste gennem tiderne. 22 minutter ind i spillet forsøgte Wolfsburg at svare med en udmærket lang pasning til Draxler i venstre hjørne. Nummer 10 kontrollerede ballen med stor klasse og forsøgte at drible Carvajal, som begik en frispark for at hindre fremgangen i spillet. Frisparket blev taget af Draxler, som forsøgte et indlæg, men ballen blev afskåret af Real Madrids keeper. Efter at have slidt mye i begyndelsen af kampen, vågnede Wolfsburg til livet og gik til angreb igen. Ved 26 minutter efter en pasningsspil i angreb forsøgte Luis Gustavo et skud fra uden for boksen, men skuddet var svagt, og Real-keeperen gjorde en enkel redning. Nærmere 29 minutter ind i spillet gik Real Madrid tilbage på angreb efter at have afskåret en pasning i midten, og Benzema modtog ballen i angrebet. Reals nummer 9 mødte modstanderens forsvar, og da han nærmede sig boksen, forsøgte han et skud mod mål, men Wolfsburgs keeper klarede at gøre en god redning. Ved 30 minutter ind i spillet fik Wolfsburg dårlige nyheder, da deres hovedspiller, Draxler, bag om at blive byttet ud på grund af smerter, med angriberen Max Kruse kom ind i hans sted. Kort tid efter pressede Real Madrid igen modstanderens forsvar, med Gareth Bale, som gjorde en pasningsudveksling og modtog ballen fremme for at prøve et indlæg. Men Wolfsburgs forsvar var opmærksom og hindrede ballen i at nå boksen. Ved 32 minutter forsøgte Wolfsburg at svare med en lang pasning ind i området til Kruse, som netop havde kommet ind. Men da han kontrollerede ballen, mistede han balancen og spilte bort en stor offensiv mulighed. Wolfsburg fortsatte at presse til de næsten scorede med et kraftigt skud fra Luis Gustavo fra uden for boksen, men Real Madrids keeper var opmærksom på handlingen og klarede at gøre en udmærket redning. Ved 37 minutter skabte Wolfsburg en farlig situation, da Schürrle, positioneret i venstre hjørne, slog et indlæg til boksen. Bruno Henrique, i god position, forsøgte at afslutte på første berøring,
men klarede ikke at træffe ballen, som han ønskede. I forsøget på at skyde igen mødte han modstandernes forsvar, som allerede var reorganiseret, og klarte blokker skuddet hans sende ballen ud mod sidelinjen. Nær slutten af første omgang, 42 minutter ind, forstyrrede Wolfsburg igen Real Madrids forsvar med et indlæg i boksen til Schürrle, som skød på første berøring, men skuddet blev blokket af en modstanderforsvarer. På det sidste spillet i første omgang gjorde Real Madrid et angreb, der Toni Kroos tog en frispark med et indlæg ind i området. Benzema, som var godt positioneret, modtog ballen og forsøgte at skyde mod mål, men Wolfsburgs forsvar organiserede sig og blokerede skuddet. Første omgang sluttede med, at Cristiano Ronaldo havde scoret 2 mål, men han trængte et til for at sikre lagets kvalificering. Andre omgang startede med Real Madrid på angreb, og de fik en hjørnespark i de første minutterne. Efter hjørnesparket Ronaldo, som var godt positioneret, modtog ballen og skød på første berøring, men en modstanderforsvarer blokerede skuddet, og ballen gik til udlinjen. Rundt 40 minutter ind angreb Real Madrid igen med Carvajal, som modtog ballen på højre kant og forsøgte et indlæg, men det var ingen godt positioner for at modtage ballen, som blev afskåret af forsvarerne. Cristiano Ronaldo, som havde været lidt fraværende i spillet, det var på tide for ham at dukke op igen. Rundt 5-10 og 5 minutter ind modtog den portugisiske stjerne en lang pasning på venstre kant og gik til angreb med al sin teknik, da han kom ind i området. Intensiverte markeringen på ham, og han faldt. Men dommeren blåste ikke for frispark. I fortsættelsen af spillet prøvede Toni Kroos et individuelt træk og blev fældt nær boksen. Cristiano Ronaldo tog frisparket, noget som kunne repræsentere en stor trussel mod det modsatte laget. Siden denne afstanden, nær 20 meter, er en afstand, han allerede har scoret mange mål fra. Den portugisiske stjerne koncentrerede sig om at tage frisparket og skød med stor kraft, men den traf barrieren og gik til udlinjen. Spillet forblev intenst, og ved 60 og 5 minutter skete en kontroversiel hændelse. Under en hjørnespark hættede Sergio Ramos ballen, og den traf den indre delen af tværlæggeren, før den blev fanget af keeperen. Det så ud, som om ballen havde krydset mållinjen helt, noget som indikerede et muligt mål. Men dommeren vurderede ikke målet som gyldig, og bestemte sig for at fortsætte spillet uden afbrud. 69 minutter ind i spillet skræmte Wolfsburg Real Madrids forsvar under en frispark, da Navas, som var godt positioneret, hoppede højt og klarede at hætte ballen. Men Real Madrids keeper klarede at gøre en god redning og forhindre mål fra Wolfsburg. Efter nogle minutter satte Real Madrid op en offensiv spil med Marcelo, som slog et indlæg til området. Inde i boksen modtog Gareth Bale indlægget og raskt passede ballen til Benzema, som afsluttede på første berøring. Men Benzema brugte for mye kraft på skuddet, noget som førte til, at ballen gik ud langt fra målet. Nær 75 minutter ind i kampen gjorde Real Madrid et nyt angreb, da Modric afskar en pasning fra modstanderen i forsvaret og stormede fremover. Da han nærmede sig boksen, blev Modric mødt med en tøf tackling fra Wolfsburg-spilleren Luis Gustavo, som blev straffet med et gult kort. Cristiano Ronaldo gjorde det se klar til at tage frisparket, og det så ikke ud, som han havde tænkt at misse denne målchancen. Med intens koncentration gik han frem og skød ballen, som gled gennem midten af forsvaret og fandt nettets hjørne, og lot modstanderens keeper uden chance til at redde. I det øjeblikket eksploderede Real Madrid-fansen i glæde over det, de så. Cristiano Ronaldo havde netop scoret sit 3. mål i kampen og sikret lagets avancement til næste runde i en historisk comeback. Endda engang viste den portugisiske stjerne for verden sin utrolige evne til at score mål og ændre kampens retning. Spillet nærmede sig slutten, og alt Cristiano Ronaldo trængte at gøre var at holde resultatet, som det var. Eftersom kampen nærmede sig slutten, vidste Cristiano Ronaldo, at det var afgørende at opretholde det nåværende resultatet. Derfor, i et forsøg på at bryde op en modstanderspil, begik Ronaldo en aggressiv fejl rundt 8 minutter ind i spillet. Dette resulterede i et gult kort som straf. Kort tid efter var Real Madrid nær ved at udvide ledelsen i et modangreb med Pepe og Benzema, som udvekslede pasninger og drev ballen over hele banen. Da han kom ind i boksen, forsøgte Benzema at drible forbi forsvareren og skabte plads til at skyde mod mål. Men modstanderens keeper klarede at gøre en god redning og hindrede et yderligere mål fra Real Madrid. Rundt 85 minutter ind i spillet skabte Real en anden målchance, takket være en præcis pasning fra Gareth Bale inde i området. Jesse, angriberen fra Real, udnyttede sin gode positionering til at kontrollere ballen, skabe plads for sig selv og skyde mod mål. Men Wolfsburgs keeper gjorde endnu en effektiv redning og klarede at afværge ballen fra målet. Kort tid senere, ved 8. minutter, gjorde Real Madrid et andet modangreb med Jesse, som modtog ballen i venstre hjørne og passede til Bale inde i boksen. Reals nummer 11 kontrollerede ballen, skabte plads og skød mod mål, men keeperen gjorde en god redning. I de sidste minutterne forsøgte Wolfsburg at reagere, men opnåede ingenting. Dommeren blåste af spillet med Real Madrid, som vandt 3-0 og kvalificerede sig til semifinalen i turneringen. Tak
takket være en spektakulær indsats fra Cristiano Ronaldo. Det samme året vandt Real-turneringen, og den portugisiske stjerne vandt sin 4. Champions League. Og hvis du likte OC denne spektakulære forestilling af Cristiano Ronaldo, vil du også like OC dagen han mødte PSG og viste Neymar, hvem som er bedst. Nysgerrig? Klik på videoen, som vises på skærmen din og se denne utrolige kampen.